sammen, og velkommen til endnu en episode af Minecraft. Og i dag er det onsdag. Okay, og solen den er ved at stoppe. Kan I se det her bag ved mig? Det er også fordi, jeg lige har såret. Det var dejligt. Wow, lad os komme i gang. Ja, der er også miste den. Nu skal vi jo hugge mere træ med den økse. Og sidste afsnit. Så jeg lader den økse. Men hvis I ikke sådan har set første afsnit, så skal I bare gå tilbage og kigge på dem. Inden I lige ser den her video. Vi skal have en masse træ, for vi skal ned og mine snart. Så det er nok rigtig godt. Det er nok godt at have noget træ med nede, så man ikke glemmer det. Noget træ. Og jeg er sådan meget sulten lige nu. Og jeg gjorde det simpelthen lige med det samme, jeg så sådan set startede den her video. Jeg gjorde det lige med det samme. Det er også fordi, jeg har glædet mig til i dag. Så vi kunne finde. Og I kan se, i dag så er jeg bare helt alene. Ligesom i første afsnit. Og i andet afsnit, så kom den anden. Og så kom det andet, og så kom det. Ja, det er så fjerde episode her. Og nu den her øvelse, den smad, så går vi ned og miner. Det kan nok tage lidt tid. Og det er kun 4 dage, at den her video, den kan holde til i Minecraft. Nu slutter den af der. Så. Det er som om, det bare blæser, blæser, blæser ind i Minecraft. Kan I høre det? Det bare blæser. Sådan blæser. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men altså, det kan jeg i hvert fald. Prøv godt efter bare. Bare hør så godt efter, I kan. Så om I kan høre noget. Jeg ved ikke, om I kan høre noget af det. Ja, man tænker ikke slå på sådan en der. Og i sidste afsnit, her fik jeg altså slå en enderman ihjel. Det var sådan rimelig vildt. Lad os komme hen ned om mine. Sorry. Det er også lige godt at have noget mad med. Den holder måske ikke så lang tid, altså afsnittet her. For altså spisetid for mig. Det skal lige nå at blive nat, så slutter jeg den af. Var det ikke min hund? Var det ikke? Nej. Nej, jo, min hund er en skamkrone. Så. Vi skal bare lige lade mine. Det er bare blokke. Så kommer jeg op igen, fordi jeg ved ikke, hvornår det er nat, jo. Okay, der er allerede fat. Ja, okay, jeg er bange. Det er fordi, jeg hørte den der I kan fortælle mig noget i kommentaren egentlig, hvad det er, der ser sådan. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Jeg tror, det er sådan Hubriner-agtigt. Det er ham. Den her vej skal vi prøve at tage. Og så kommer vi op igen. Eller hvad? Slår den bare af sådan et lille sted, eller hvad? Nej. Gør det ikke bare. Der er ikke nogen fakler, så vi kommer ikke sådan ned og mine. Når det bliver nat, så slutter vi den af, når det bliver morgen igen. Ikke også? Den bliver måske ikke så lang, men altså.
Det er også kun en lille kort en. Og det er sådan set spiset nu. Men det er det altså ikke gennem sådan. Endnu sådan. Men jeg håber egentlig, at I har en god dag i skolen. Hvis nogen af jer er i skole eller børnehave. Eller sådan noget. Så har jeg haft det godt. Håber jeg. Jeg håber bare, jeg har haft. Nå jo, det skal jeg bruge til at pynte. Det er fordi, jeg skal sådan pynte mit hus. Okay, nej. Det er en obsidian, men det er det ikke. Jeg får ikke lavet den der. Er det allerede hver nat? Jeg tror, jeg tager to eller sådan noget. Hvor er solen? Åh, den er på midt. Nej, den vil gå ned, sådan set. Okay. Jeg tænker lige at få lavet hønsefarm inden vi lige slutter den af. Så får vi se om jeg får nogle hønse. Endelig. Vi mangler også en anden ting, så smør bare det der. Nej, vent. Pindene her i. Det er jo rigtig godt lige at gemme nogle bukser der. Nej, det var ikke det egentlig, jeg skulle bruge. Endnu. Det nu skal jeg bare have det der træ. Og putte unge over, så man lige kan lave et svær. Okay, jeg får nok lige lavet stå lidt. Jeg slags den, måske. Jeg tænker, hvor skal den være henne? Ja, det er godt nok et spørgsmål, Gabriel. Taler ikke så meget, men vi skal se den fra, når vi får bygget den færdig. Ja, det er nok en stor hønsefarm, tror jeg. Jeg skal bare lige have den her, og den her, og den her. Så er når vi er færdige med det her egentlig. Hvis vi bliver færdige, hey, altså. Jeg er ikke sådan skynde mig, fordi så kan det være, at det der sker. Så vi nok i. Der fik jeg ikke noget. Nå. Jeg må nok finde nogle høste. Vi skal lige have fat i nogle frø. Og ja, okay. Det er snart ved at vende lidt igen. Ikke igen. Så skal vi skynde os at finde en høn. Der ser om vi kan trække den hele vejen fra. Jeg tror, at jeg kan finde nogle høns i hvert fald. Jeg må skynde mig at prøve. Hvad skal jeg nu have fået nogen ind i det her afsnit? Så skal jeg nu have fået fat i en høn, nogle høns. Jeg skal nå det. Nå det. Kom nu. Men det andet afsnit, det der sidste, så gik det jo ikke så godt. Fordi så slukkede den, da jeg kunne ikke nå det. Sådan så. Nej. Kan I stå, Hansa? Jeg kan i hvert fald ikke sige noget vidt om en høns. Men jeg hører hønse, men jeg kan ikke finde den. Måske må jeg have så inden det ikke. Så er der. Og jeg skal mig ned. Vi skal have noget at finde nogle hønse i det her afsnit. Og så tror jeg, at vi er færdige snart.
Det bliver ikke langt, det her, tror jeg. For jer. Det ligner en zombiehest, der jeg skal til at sætte mig og se. Så må jeg skynde mig. Jeg skal egentlig have mad nu, så må jeg skynde mig lige at finde den. Der er allerede en høl lige foran huset. Okay, kom så. Ja, jeg kan godt tiltrække den nu. Kom så. Du kan godt. Det er sådan, så den bliver ved med at gå efter mig. Der er en til høl. Yes. Nej. Hvor fint, så kommer jeg hjem. Yes. Okay, så gør jeg sådan der. Så kan jeg lige gøre sådan der og sådan der. En lille høne. Så har vi sådan en. Ja, okay. Nu skal lige snutte indenfra. Fordi så kan vi jo få et godt afsnit med vores høner. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg sidder til med på den her video. Og husk at skrive kommentarerne og et like lige nedenunder. Og vi ses i næste video. Hej hej!